action. Og velkommen. Velkommen til Monko TV. Jeg er John, en gammel YouTuber. Klokken er 10:15. Og jeg sidder og spiller igen det der City Skyline. Men jeg har så fået ondt i ryggen. Jeg må ikke sidde så meget på den stol. Jeg må ikke sidde der og 10 timer om dagen, 12 timer om dagen. Det kan min ryg simpelthen ikke klare, så... Jeg ligger i min seng nu med min normal, så kan jeg lige kigge op på skærmen. Jeg er ved at testkøre min... Det hedder tramlines. Jeg ved ikke, om det er sporvogn, trams. Men jeg har besluttet mig for, at jeg køber ikke noget cola og saftevand. Bolcher og lakrids her i maj måned, ikke på min kaskredit, fordi jeg er så mega overvægtig. En del af det, jeg har så ondt i ryggen, det er selvfølgelig min overvægt også, det er klart. Hvis jeg bare vejede 80 kilo eller sådan noget ting, så kunne jeg jo godt sidde sådan mere. Når jeg går rundt i min lejlighed så meget alene nu og ikke rigtig kommer ud af motion, så er det nok en god idé, at jeg bare sidder og bæller cola og saftevand og køber... Et halvt kilo, jeg tænkte mig at købe to bolcher, to poser bolcher, det er 250 gram stykke, det er jo billigt 16 kroner, men der er også et halvt kilo, og så køb to store poser lakrids og noget andet, jamen, så har jeg jo lige pludselig købt et kilo bolcher lakrids, selvom det kun er 100 kroner. Så det gør jeg ikke. Jeg kan købe nogle kiks næste måned. Jeg må så bare drikke vand. Nå, det er også mere, fordi jeg har betalt sidste afdrag på min gamer laptop her, så jeg har faktisk 600 kroner ekstra fast fra 1. juni. Og bruger jeg så ikke heller ikke penge på min kassekredit i maj måned her. Jeg har jo næsten ingen penge tilbage nu. Jeg har under 600 kroner tilbage nu. Så skal jeg købe mad og sådan ting, så er det altså på min kasse, det skal gøre. Men jeg har kunnet se, at jeg har masser af chibati-brød tilbage, det har jeg. Og jeg har jo også købt 20 pakker rugbrød, jeg har jo 16-17 pakker rugbrød tilbage. Jeg har rugbrød nok til hele maj måned. Der er også nogle pakker pålæg her, der også, jeg kan se, der alene her er der 3 pakker smør. Så hvis jeg sparer lidt på smør, så har jeg da smør det meste. Der er også en magisterpølse. Der er ikke så meget, der er det pålæg, der er noget pålæg, der er der. Og så meget, så har jeg jo også alt det andet kød, jeg købte for lang tid siden. Og mit kødbold, jeg har stadig de der forårsruller, jeg skal spise. Det kunne jeg jo lave i aften, 2 forårsruller med ris. De har ligget med fryser over et år. Nej, det er så det sidste cola, det her. Men det kan vi så også det kan vi så bruge. Nej, det er jo så ikke for evigt tid. Jeg vil stoppe med at købe cola og læskedrik. Det er jo nu jeg har jo 600 kroner ekstra til 1. juni på grund af at jeg har betalt. Det har jeg faktisk i dag her, har jeg betalt det sidste afdrag. Og så hvis jeg heller ikke bruger penge på en kasse, så har jeg 100, så kan jeg jo glæde mig til, at jeg fra 1. juni om 4 uger, så har jeg fast 700 kroner om måneden ekstra altid. Det er jo noget, der vil hjælpe mig. Det er altså, det om året, det er jo 12 gange 700. Det er 10 gange 700, det er 7.000, 14.000-8.000. Det er 8.400 ekstra om året. Det er sådan set små 10.000 kroner ekstra, jeg har om året nu. Jeg kan have små 10.000 ekstra om året, bare ved at ikke drikke cola, saftevand og spise lakrids og bolcher her i maj måned. Så det vil jeg godt gøre, plus tager jeg heller ikke på et vægt. Hvis jeg bare spiser... Nej, ikke spiser, hvis jeg drikker vand. Hvis jeg drikker postevand, det er også gratis, og jeg tager det ikke på i vægt, når jeg bare sidder og spiller computer og drikker postevand. Så det tror jeg gør. Så nej, så kan jeg jo købe noget
cola saftevand til juli måned, eller juni, eller det andet måned. Det skal bare ikke så være penge på min, penge på min kassekredit. Man kan jo så sige, at penge på min kassekredit, det skal være til noget yderst vigtigt, som rugbrød pålæg. Og sådan nogle ting. Det er jo ikke yderst vigtigt, at jeg køber 24 liter cola, 14 cola, store 2 liters cola og saftevand, sådan ting. Der er nogle ting, det er rart at have, men der er ikke nogen sådan livsnødvendighed, jeg har. Jeg har over 20 liter cola til en måned, og saftevand og bols, og halv kilo bols, og der kris og sådan ting. Det er rart at have den, og med mig, når man går rundt alene hjemme, det er rart at have en pose bols og en pose kris. Det er rart at have en kold cola. Det er det, fordi det hele bliver sådan mere trist, når man ingenting har, hvis man bare går rundt og ligger hjemme, og man har ikke noget cola, man har ikke noget saftevand, man har ikke noget slik. Men jeg skal også tænke på mit helbred. Jeg er jo mega overvægtig, så jeg har ikke lige brug for at skal gå for et kilo bols og slik. Det er ikke lige det, jeg har brug for. Så drikke 24 liter cola og 100 liter saftevand, eller ikke meget drikker der. Så det er ikke lige det, jeg har brug for. Jeg skulle bare lige være sådan en lille video her. Jeg skal have en god dag også. Men det tror jeg gør. Men jeg sidder og larmer lidt her. Jeg tror jeg vil sætte varme på det, som er lidt koldt. Sådan der. Jeg vil lukke mit vindue her. Jeg kan, det er noget gammelt noget, det hele det der. Pinsel er, jeg ved ikke, hvor gammelt det er. Fra 1980. Så vil jeg sætte varme på igen. Nej, det vil jeg... Det vil jeg hjælpe mig selv med økonomi, vil jeg altså bare droppe og købe det der cola og saftevand. Det kan jeg gøre et andet måned, så hvis jeg lige tager bare et måned med et cola-fri, saftevandsfri og et spøjsefri eller krigsfri måned, jamen så har jeg altså 700, så har jeg 100 kroner oveni de 600 kroner. Fordi så falder mit afdrag til min kassekredit måske cirka 100 kroner. Det synes jeg, jeg skulle gøre. Så 700 kroner, eller hvad for en slags penge. Og så mangler jeg et afdrag mere på det der campingudstyr. Jeg lægger mine shorts, de skal ikke ind under teltet, så finder jeg ikke min short igen. Det var, jeg skulle ligge et andet sted hen. Lige der. Yes. Nej, jeg mangler 300 kroner. Selv noget campingudstyr, og jeg måtte så lave en privat aftale, fordi jeg købte for over et år siden på kredit, men de fik aldrig deres penge i den butik, så de rykkede mig for nogle måneder siden, de ville have deres 1500 kroner. Så lavede jeg en privat aftale på de penge der. Det mangler jeg et afdrag, og så har jeg også 300 kroner ekstra for 1. juli. Det vil så sige, hvis jeg kan lade være med at bruge penge på min kassekredit her i juni, så har jeg 600 kroner for mit bærbare plus 100 kroner for mit kassekredit. Det er 700 kroner, så har jeg 300 kroner for campingudstyr, det er 1000. Og så vil jeg også måske have 50-100 kroner også, hvis jeg heller ikke bruger penge på mit kassekredit i juni. Så kan jeg faktisk have 1100 kroner ekstra. Fra 1. juli, så begynder det jo, det er jo fint slet, det er jo penge til et helt måneds mad, så. Og hvis jeg så fortsætter ikke at bruge penge på kassekredit, både i juli, juli, august, september, jamen, så kan jeg jo lige pludselig have 1200-1300 ekstra måneder. Og det er jo det, jeg har gået og ventet på så lang tid nu, at min økonomi lysner lidt. Det gør det nu. Ikke nu, det gør det om nogle måneder, det kan det gøre. Men nu vil jeg stoppe den her video her. Yes, skål. Det er så det sidste cola. Men det kunne jeg jo så bunde. Hvis jeg beklager
Det er mit spil. Det kunne jeg jo lige bunde her. Det er så sidste cola for lang tid. Hvis jeg kan, jeg er ikke så tørst endnu. Der er ikke så meget sødt i humør. Nej, vi hælder altså ikke det sidste cola. Jeg må lige vente. Men kan I have en god fredag, en god weekend og godt maj måned. Men jeg spiller altså til klokken. Jeg startede lige 40 med at spille her. Klokken 11:25. Yes, jeg startede 9:40. Det siger, at jeg skal stoppe videoen her 21:40, så har jeg spillet 12 timer igen. Så den her video kommer så først ved den halv 11-tiden. Yes. Men det tror jeg selvfølgelig, at jeg kan følge. Det vil jeg savne rigtig meget. Det jeg vil savne en flaske kold cola om aftenen, det har jeg gjort mange år. Nu sætter vi et glas her på... sætter vi lige mit glas her på standby her, mit mælkeglas. Yes, og kort.